I Voice Junior er det blevet tid til kvartfinalen. De talentfulde sangere sætter gang i dansen. Du er en habanero chili, altså. Pisse fedt. Og der er følelser i øjenhøjde, når 9 bliver til 6. Hvem skal det være? De to er der går videre. Det er... Jeg tror aldrig, jeg skulle græde på TV. Se med fredag kl. 20 på TV2.